Kære Gry Jeksen, vi har brug for flere historikere som dig, så vi i fremtiden kan blive bedre til at afdække historien, også fra kvindernes perspektiv. Kvinders vilkår spiller stadig en helt central rolle i Vallø Stift, og det er baggrunden for, at vi hvert år uddeler Vallø-prisen. Tillykke. Det er med meget, meget stor taknemmelighed og også ydmyghed, at jeg modtager den her pris, både fordi, at den hviler på en historie, som er meget betydningsfuld og som er meget interessant, og det vil jeg komme ind på senere, men også fordi, at det er en rimelig vild række af personer, kvinder, som jeg får lov at blive en del af. Det er jo nogle kvinder før mig, der har fået den her pris, som er nogle af mine allerstørste forbilleder. Så tusind tak. Jeg ved ikke, om du kan huske det, Anna-Sophie, men jeg blev meget overvældet, da du ringede til mig, og jeg blev også meget forvirret, fordi at jeg aldrig nogensinde havde hørt om Vallø og Vallø Stift. Jeg vidste slet ikke på det tidspunkt, hvad det var for en vild og fantastisk historie, som ligger bag Vallø Stift, og ikke mindst på grund af, at den er fyldt med interessante kvinder. Det lå på en måde i kortene for mig, at jeg skulle være historiker. Vi havde en undervisningsgang på 5 år af 3 timer, der hed kvinde- og kønshistorie. Så var den ged barberet, så kunne vi komme videre til det vigtige. Det var sådan set den eneste berøring, jeg fik med kvinders historie i forhold til de obligatoriske fag. Ellers så måtte man altså som studerende selv sørge for at få denne her viden i hus. Og der opdagede jeg så til min store skræk og også faktisk flovhed, at jeg manglede halvdelen af befolkningens historie. Jeg havde simpelthen stort set ingen viden om kvinders historie. Så jeg satte mig ned og begyndte at læse. Og det er jo sådan med kvinder i historien, at selvom de ikke fylder ret meget i vores gængse historieskrivning, så skal man ikke krasse ret meget i lakken, før de vælter frem. Jeg følte nærmest faktisk, at de sprang op af historien og gerne ville ses. De ville gerne høres, de ville gerne formidles. Og derfor fik jeg ideen til at lave det her projekt, der hedder Kvinde kendt en historie. For det er simpelthen så vigtigt, at vi får en historieskrivning, som er nuanceret, som er repræsentativ, som indeholder mange flere nuancer end den, vi har i dag. Og det er både fordi, vi har brug for en bredere repræsentation, når vi skal forstå os selv i en historisk kontekst, men jeg vil også bare sige, at det gør altså historien meget sjovere, hvis vi får kvinderne med. De er bestemt ikke kedelige. Alle steder, hvor vi bevæger os hen, er der historie til stede. Den måde, vi fortolker vores fortid på, har faktisk afgørende indflydelse på, hvordan vi forstår os selv i nutiden. Og det har igen enormt stor indvirkning på, hvordan vi kan forestille os at forme en fremtid. Så historieskrivning, den måde, vi fortolker vores fortid på, har en virkelig stor indvirkning på, hvordan vi lever vores liv, og hvordan vi indretter vores samfund. Og det er det, jeg står et slag for, at så skal vi altså ikke leve med en historieskrivning, som udelukkende baserer sig på mænds erfaringer, mænds bedrifter og mænds holdninger og tolkninger i øvrigt. Det kom faktisk bag på mig, da jeg dykkede ned i kvinders historie, hvor meget magt og indflydelse især adelige kvinder kunne have i middelalderen og renæssancen og barokken. Som Anne-Sophie var inde på, så var Mette Rosenkrantz jo hende, der sådan grundlag det Vallø, som vi kender i dag. Og hvis man dykker ned i hendes historie, så ser man altså en meget magtfuld godsejer, en af de mest magtfulde godsejere i 1500-tallet. Hun var gift 2 gange med nogle af de allermest indflydelsesrige mænd, men hun mistede altså ikke sin magt, da hun blev enke, der bevarede hun den. Og så var hun også en moderne godsejer. Ofte, når jeg dykker ned i historien, Christian den 4. mor er også et godt eksempel, så viser det sig faktisk, at kvinderne er nogle af dem, der er mest progressive. Mette Rosenkrantz her, hun var altså enormt progressiv, når det kom til jordbrug, og begyndte at indføre nogle af de mest moderne måder. En anden kvinde, som jeg stødte på, da jeg dykkede ned i Vallø Stift historie, det er Ellen Marsvin, som på et tidspunkt har været ejer af Vallø. Og altså, hun er en vild kvinde. Hun er Christian den 4. svigermor.
Og Ellen Marsvin kunne jeg holde et helt foredrag om. Men det, der er interessant ved hende, det er, at hun viser denne her måde, som adelige kvinder kunne have magt på, ved for eksempel at sørge for, at hendes datter blev gift med kongen. Kirsten Munk, som Christian den 4. fik mange børn med og var meget, meget forelsket i, var jo kongens kone i mange år. Og det er altså Ellen Marsvins Kirsten Giftekniv-handling, der er grund til det. Og selvom det gik galt med Kirsten og Christian, jeg ved ikke, om I ved, oppe på Frederiksborg Slot, der står der sådan en sten ude i haven, som han satte, fordi at hun på et tidspunkt ikke ville være sammen med ham mere. Og så fik han oprettet en sten, han kunne sidde og surmule på. Selvom de blev uvenner, så bevarede Ellen Marsvin altså sin magtfulde position og forhold til kongen. Og så er der jo, når vi kommer op til stiftets grundlæggelse, dronning Sophie Magdalene, som jo stifter Vallø i 1738. Og der vil jeg godt lige sige, at det hun gør her, det er, at hun jo grundlægger stedet, som skal understøtte de ugifte døtre af den danske adel, og som også skal udøve socialt arbejde i lokalsamfundet. Så her har vi altså en dronning, som er fuldstændig klar over, hvordan hun skal bruge sin indflydelse og sin magt til at løfte sine medsøstre. Og selvom jeg godt ved, at sådan en som Sophie Magdalene nok ikke vil betegne sig selv som feminist, så synes jeg, at hendes handlinger med det her stift vidner om, at der er tanker i gang omkring, jeg er en kvinde med magt. Hvordan hjælper jeg de kvinder, som ikke har den samme position som mig? Hvordan sørger jeg for, at vi får løftet kvinder i flok? Der er en bevidsthed om nogle privilegier, som i mine øjne altså fortæller en historie om en tidlig feministisk tankegang i Danmark. Så Valløs historie bare alene er i den grad med til at understrege kvinders plads i historien, og hvor vigtigt det er. Valløs stiftshistorie er jo med til at understrege, at kvinder i den grad har været medskabere af vores historie. Og faktisk, lige en sidebemærkning, så er det jo også sådan, at de adelige kvinder igennem middelalderen og renæssancen var dem, som skrev slægtebøgerne. Og det var et gigantisk arbejde, hvor de adelige kvinder, de sad og skrev ned, hvordan hænger de adelige familier sammen? Hvad er alliancerne? Hvem er blevet gift med hvem? Hvor mange børn har hvem og hvem fået helt tilbage i historien? Og hvis vi ikke havde haft de bøger, som det er kvinderne, der har skrevet, vigtige historiske kilder til at forstå Danmarks historien, så havde vi ikke haft den viden i dag. Historieskrivning betyder noget for vores fortid og vores nutid og vores fremtid. Forbilleder betyder noget. Repræsentation betyder noget. Og jeg håber, at min egen søn vokser op med flere forskellige forbilleder, end jeg havde. Tusind tak for at holde historien levende gennem Vallø. Og igen, kæmpestort tak for at give mig den her pris.